Men hej, og velkommen til endnu en video med Gaming Omnition. Det er tid til Drunk Gaming igen. Drunk Gaming! På dansk. Udelukkende på dansk, så det bliver lidt mere professionelt. Og vi spiller på PlayStation 3. Et spil, der hedder Army of Two. Det er et co-op spil. Steffen ved ikke, hvad det er, men jeg har spillet det igennem min svoger. Er det? Jeg har spillet det imellem. Det var ham, der anbefalede mig det. Ja. Men ja, det er et FPS-spil, hvor min spiller person hver, og så er det split-screen, og så skal man så klare missioner i Shanghai. Og det er, og det, er det, som vi ser på skærmen nu. Ja, det er vist noget med nogle terrorister, der har indtaget byen og sådan noget, og så skal vi sabotere det hele. Ja, men først så, jeg tror, vi har gjort reglerne klar. Det var det, vi aftalte før i dag, ja. Eller hvad? Ja, Men først vil jeg lige sige, jeg har øl, jeg har Slots øl her i massevis. Og Rasmus, hvad drikker du? Vestfyn Classic. Yes. Ellers så har vi shots af både Bacardi med jordbær, tror jeg det var. Yeah. Og ellers til mig, nu kan Rasmus ikke så godt lide sådan noget lakrids og sådan noget. Adder. Ellers så har vi nu flytter jeg lige den her, fordi den var lige foran mikrofonen. Okay, ellers så har vi sådan noget lakrids-agtig fiskefisk, sådan noget til mig. Jeg kan ikke så godt lide fisk, men lakridsfisk. Okay, og det kan jeg fortælle. Vi har også peanuts, eller beer nuts. Den ene bliver beer nuts, den anden bliver peanuts. Ja, og den tredje, det vil vi så finde ud af, om vi skal lave, når vi bliver lidt mere fuldere. Det er sådan en, hvor vi skal tisse i. Ej, så er det peanuts. Ja, pi. Okay. Men altså, vi kommer øl i en af den her, så fordi det skulle være meget spændende og sådan noget. Det gør man i Tyskland. Ja. Men nu skal jeg så forklare reglerne. Altså, hver gang at den ene dør, det gør man tit, hvis en af mig og Steffen dør, så skal man automatisk starte forfra. Så hvis en person dør, så skal man starte forfra. Man er ret afhængig af hinanden her i. Hvis en person dør, hvad skal vi så? Så skulle vi tage en shot. Så skulle jeg en shot, ja. Okay, det vil sige, hvis du dør, så tager du en shot, og hvis jeg dør, så tager jeg en shot. Ja. Ja. Og, hvad siger vi? Hver gang vi dræber nogen, så tager vi en lille tår af vores øl. Eller en beer nut. Ja. Hvis vi går og skulle til at sluge noget, så er vi går. Men skal vi da lige starte med at fylde noget i glassene? Ja, så fylder jeg noget i beanutsene. Det lyder lækkert. Jeg har ikke smagt det før. Har du ikke smagt øl før? Jo, nej. Okay, nu men, den er altså rimelig fuld, den her. Piner også med øl i. Det er sådan noget grød. Værsgo. Vent lige. Værsgo. Smager spændende. Prøv at smage. Ad. Det er godt, det her. Det er bionut. Okay. Her, prøv at dufte, det smager. Dufter helt godt. Ja, jeg vil også lige sige. Se, jeg har fået en ny tatovering. Her. Den her, den havde jeg. Den her, den er ny. Og den her, den er også ny. En vennetatovering. Altså ikke mig. Nej, ikke ham. For vi er ikke venner. Nej, vi er ikke venner overhovedet. Vi hader faktisk, I kan ikke rigtig se det på videoen her, men der er sådan en lille mur her imellem os. Fordi ellers begynder bare at slå på hinanden. Ja. Så, men lad os ikke spille mere tid på det, nu skal vi vinde. Du er første player, hvorfor har du det? Det er mig, der kan spille bedst. Nej, jeg er bedst. Okay, campaign. Ja. Mhm. Split screen co-op. Yeah. Empty. Why not? Ja, det er det eneste, vi kan vælge. Okay, nu skal vi så vælge, hvem vi skal være. Så skal vi så vælge, hvem du vil være. Jeg vil være den lille. Så er den. Hey, han har tatoveringer! Ja. Det er tribal tatovering. Og så skal vi så vælge difficulty. Bare tage normal. Så er jeg den store mand. Og ja, det er jeg jo også rigtig. Den store fede mand. Den store mand med musklerne. Og så, really? Så er du en lille splice. Og det er det simpelthen bare, det er bro game det her. Bro game. Kom så skal vi gøre ligesom dem. Fisk så! Og ja, det er ligesom, her kan man også customize sine våben.
Okay. Der skal man bare trykke på pause. Begge spillere skal være med til at trykke på pause, før man kan gå ind og råde med sin våben. Ja. Og der er også det, man kan lave sin våben op til guld. Ligesom i Black Ops. Ja. Som sagt, jeg kender ikke noget til spil overhovedet. Og Rasmus kender noget til spil. Jeg gør ikke. Jeg har gennemført det 2 gange. Det har jeg ikke. Okay. Glæder mig til min første shot. Eller jeg glæder mig ikke til at dø. Det var når jeg døde, var det ikke? Jo, det var det. Kom nu, hvad sker der? Hvad gør vi? Den loader. Den loader? Okay. Ja. Jeg har allerede brugt en hel... I'm so excited. Hvad? Jeg har allerede brugt en hel serie på at bare snakke lige indtil videre. Mm, det er dejligt. Og EA Montreal presents. Nej, hvor er det dejligt. Du bevæger ikke noget, vel? Nej. Nej. Shanghai. Der er vi. Jeg er Rias. Og jeg er Salem. Selim, han er ikke jøde, hvad det? Det ved jeg ikke. Selim, du lyder bare så. Hey! Der er terrorister. Terrorist. Attack. Fisk. Oh. Der bor vi. Mm. Det er faktisk den der by her. Vi bor faktisk i Shanghai. Det gør vi. Shanghai by night. Mm. Som ligger i Danmark. Ja. Ligger i Jylland. Og så siger vi ikke mere. Vi stod langt ud på landet. Og op, så siger vi ikke mere. Er du klar? Nej. Terrorist. Jeg tager lige en lige normal bine og sådan. Kan vi ikke skifte det der? Jo. Nej. Nå, så man skal have vi til gennemføre det, for man kan. We're back. Camera died. Don't know why. Ja, ja, til højre. Det er meget... Du sidder til højre, og jeg er i højre side. Hvad for en af mig? Hvad er det her? Du er venstre side. Ja. Let's get this done. Vi skal hen til ham, der står dernede. Hvornede, kan man ikke løbe hurtigt? There's our guy. You must get across. Let's get moving. Han ligner Mr. T. Word is, local police will be heading here shortly. Han skal sådan... Det er Justin Bieber! Er det Justin Bieber? Jeg follow JB. Oh, ninja! Wow! Hvordan går den? Tror på kryds. Nå ja, vi leger. Om ingen er om fuld endnu. Det er Justin Bieber. Justin Bieber gør nok anderledes genre. L3 to crouch. No, here we are. Hey, fedt. Sådan der, så ser det meget bedre ud. Hvor er I henne? Walk against an object to automatically take cover. Hvor er du henne? Bare lidt fremad. Du kan se mig der, der er sådan en komik på skærmen. Hvad? Nå, det er dernede. Jeg ved ikke, hvor vi er henne. Eller hvor... Du skal derhen, hvor der er... Ja. Ja, L3, det ved jeg godt. Det har jeg fundet ud af. Det er meget hyggeligt, det her. Ja. Vi får noget. Kom så, Justin Bieber. Det du kan. Oh. Prøv at se, jeg er Scarface der. Mhm, og skaldet. Ja. Det er faktisk omvendt. Det er lidt omvendt det hele. Ja. I'm JB, I'm Justin Bieber. No shit. I spent some time working for that asshole Dalton. Han ligner Mr. T. Mhm.
Hey! Justin, Mr. T, Justin Bieber. Og Peter the Fool. Nu skal jeg have våben. Åh, oh, fede tatoveringer her. Og Peter the Fool, hvad? Du har sådan en genuine tatoveringer der. Så nu skal vi udstyre os. Nej. Hvor er det altså dejligt. Yes. Yes, okay. Og så det er det selvfølgelig, vi spiller bare som drunk, men vi fortsætter måske kampagnen og andre tidspunkter, når vi ikke er fulde. Ja. Vi starter bare ud på en sjov måde. Det gør vi, men vi er ikke fulde endnu. Jo. We got beacons to place. Check your GPS for directions. Nå, så kan man trykke på select, og så kan man se, hvor man skal gå henne. Jeg prøver. Nå ja, nu skal vi lige lege her. Hvordan tager jeg mit våben frem? Ja, det er samme som Black Ops R1. Eller L1 er det. Hallo, jeg venter på dig. Hvorhen? Kan du se de grønne ned? Du skal over til den anden. Kan du se de grønne ned på jorden, når du trykker på select? Nå ja. Jamen, du skal gå derhen. Hvor? Jamen, tryk på select, så viser det grønne, hvor du skal hen. Det var jeg, det havde jeg lige gjort. Nu går du den forkerte vej. Der står der jo de der grønne by... Nå. Du skal ind til den der boks der. Nå, pille det. Kryds. All set. Let's finish this thing and get the hell out of here. What are these for, anyway? Didn't ask. I just do what I'm paid for and keep my head low. That'll be some kind of guidance system. Det skal vi have en. Tak, JB. Justin Bieber. Jeg elsker at tage JB. Nå, skal jeg have en. We should take out those alarms before we get too close. Either of you guys think you can make the shot? Shoot the alarm boxes. What the fuck? Skal jeg skyde nu? Ja, skyd den til højre, skyd den til venstre. Oh. Ja. 1, 2, 3 nu. Åh, jeg rammer det der stol ned der. Nå, men jeg har skudt den nu. Det kan jeg godt se. Du kan tydeligvis ikke finde ud af det. Nej, det kan jeg ikke. Hold X to sprint. Hey, wow, ninja! Now, now, here we are! Jeg ved ikke, hvor I lever hen. Vi er lige herinde. Jeg kan ikke se så langt med mit syn. Nej, det tænker jeg også nok. Weapon customizing. Og så kan vi også købe ting efterhånden, som vi løber, når vi skyder sådan noget, så tjener vi penge, så kan man customere og købe og sådan noget. Ja. Men så skal vi være. Vi kan også lave alle mulige sjove noget til hinanden, sådan give high five og stik her papir og sådan noget. Jeg kan lige huske, hvad vi... Men nu skal vi så prøve at... nu skal du så trykke på taghand, og så... Tryk på taghand, og så skal vi ind og lave våben og sådan noget. I don't know what I'm doing. I don't know what this is all about. Hold select and select weapon customizing. Goodbye. Så skal du accept. Kryds. Jeg fatter ingenting. Nej, der er ikke lige våben. Mhm. Jeg kunne sur før. I can't do shit. I can't read. Det er jo ikke sjovt, Rasmus. Det bliver sjovt. I want action. Vi skal bare ind og lege med våben først. Er det ikke lige meget? Nej, men jeg kan da kunne klare sig godt. jeg kan selv ikke huske noget af det her. Nej. Hvorfor gør den der? Nej, men kanskje jo guldgranater jo. Prøv at se. Jeg fatter ingenting. Jeg styrer lige før, men det gør jeg ikke nu. Jamen altså, det er fordi jeg er inde og kostumere min... Okay.
Det kan man gøre en gang. Jeg har ikke råd til granater. Vil du så ind og rumme dine ord nu? Nej. Okay. I was one of the first. A pretty cherry gig for a while there. Shame it went the way it did. Yeah, too bad. Hvem er den numse der? What are you looking at? I'm doing the fool. What are you doing? Hello, hvad laver vi? No. Interface will give you intel on your targets. Enemy tagged. Press L2 to hack us and grab them. L2 for at they come in now. Tell them to someone to man gun. So useful. Ah, that's no fun. Nu skal vi så hen og binde dem. De kan lade seks lange med. På hvad? Binde ham der vakken og så her og kryds. That's it. Easy goddamn money. Yeah. High potential for multiple hostiles up there, though. Okay. Nu skal jeg så hen og kære ham. You're doing fine, bro. You're lad mig gå ind og binde ham. Hello? JB, you're clear. Go to the locations marked in your GPS and wait for my signal. Fordi vi er sådan nogle gode mennesker, som ikke skyder nogen. Det er vi nemlig. Hvad snakker du om, Rasmus? Ignore it. What is it? What is it? What is it?